Så velkommen til endnu en samtale i dag her fra Lyngby, hvor jeg sidder i sofaen. Og i dag har jeg inviteret Tenna herhen til en snak omkring hendes rejse i gruppeforløbet, som hun var med i 2018. Så velkommen til, Tenna. Tak skal du have. Ja, så hyggeligt. Det er det. Og som altid, når jeg sådan starter ud, så kan jeg sådan mærke lidt adrenalin i kroppen, og sådan lidt, nu er vi i gang og skal have en vigtig samtale. Det er det også her. Jeg sidder på mine hænder, så der er lidt nervøsitet, uden at jeg ved hvorfor. Men det er der. Og som du jo også ved fra vores tid i gruppeforløbet, så kan jeg jo godt lide at tale om det, der er i rummet. Mm-hmm. Og derfor er det også bare lige det, vi starter med at snakke om. Så kan vi begge to få pulsen ned. Det er jo det. Ja, god øvelse. Men i dag, og samtalen her, skal jo handle om altså det her gruppeforløb, jeg jo har, som løber over et års tid, som du har været en del af. Så da du i 17, slut 17, begyndte at kigge på det her gruppeforløb, hvor var du på det tidspunkt i dit liv? Jeg var et sted, hvor jeg følte mig enormt træt, og jeg hele tiden gjorde de samme ting. Og de samme fejl, og mad fyldte alt, enten i forhold til, hvad jeg skulle spise, eller hvad jeg ikke skulle spise. At jeg måtte erkende, at jeg kunne ikke det her selv. Altså, jeg var nødt til at have noget hjælp til at få styr på, ja, dels for at forstå, hvorfor jeg gør, som jeg gør, og så alligevel regner med, at der kommer et nyt resultat ud af det, men jeg bliver ved med at gøre det samme fejl. Og så faldt jeg over, jeg tror faktisk, det var på Facebook, jeg så en anden, der havde været på dit forløb, og så tog jeg faktisk kontakt til dig, hvor jeg tænkte, det virkede bare helt rigtigt. Okay. Det var lige præcis det, jeg skulle, og det var det, jeg havde brug for. Så hvad er din historie til? Nu kender jeg den jo godt, men dem, der lytter med, der kender jo ikke din historie. Hvor gammel er du? Jeg er 40,5. Du er 40,5. 40,5 år. Så hvor mange år har det her fyldt for dig, oven and off? Hele mit liv. Hele dit liv? Hele mit liv, på den ene eller den anden måde, og jeg har haft perioder, hvor jeg har været meget slank, og jeg har haft perioder som nu, hvor jeg er svært overvægtig. Så man kan sige, det har altid været, mad har altid været en, jeg spiser ikke kun på ked af det følelse, jeg spiser på en af hver, altså glæde, og altså så, ja, det er 40,5 år med det her, vægt, rutsjebane, jojo-vægt, kontrol, slip, alle de der sådan, ja. Det har været hverdag for mig. Så du kender jo til begge sider, både at være på slankekur og tabe dig, det du, har du fortalt mig tidligere, det er du rigtig god til. Det er jeg. Bare svært ved at holde det. Og så kommer den med vedligeholdelsen efterfølgende. Ja. Og det er jo også, tænker jeg, fordi det der sådan, at som gruppeforløbet selvfølgelig også har lært, at tingene også nogle gange bliver grebet forkert an. Ja. Fordi fokuset kommer så meget på selve vægttabet. Og det fysiske, i stedet for, hvorfor gør jeg, som jeg gør? Så det var medvirkende til, at jeg startede her. Ja. Hvor gammel var du? Kan du huske tilbage nu, hvor vi sidder her? Hvor gammel var du, da du sådan første gang gik op for dig, at der var et eller andet med det der mad? Jeg kan ikke huske alder. Ja. Og jeg har voldsomme huller i min barndom. Jeg er vokset op i en ret dysfunktionel familie. Der var masser af kærlighed, men det var dysfunktionelt. Men det, jeg kan huske, det er sådan mus i maven, fordi der blev skændtes en del. Og så kan jeg huske, at jeg søgte tilflugt inde på mit værelse, hvor jeg læste i mine bøger og så film og gemte mad. Altså, jeg har altid spist alene. Jeg har ikke spist foran nogen andre. Og der kan jeg godt huske, der var sådan noget fordækt over det der, sådan at jeg gemte de kager, eller det slik, jeg nu engang gerne ville spise, og egentlig bare glæde mig til at komme hjem, sådan, så jeg kunne spise i fred. Ja. Det husker jeg, men jeg kan ikke huske en specifik alder, men det er jo noget, der har stået på over mange år, jo ikke? Så det er nok de første erindringer omkring det. Så det her med, når vi spiser på hvilken som helst følelse, og så den følelse, det giver at spise. Ja. Ja, den er jo sådan lidt dobbelt, fordi den giver jo selvfølgelig noget glæde lige i øjeblikket, ikke? Men den er skarp efterfulgt af en skam og en, hvorfor? Altså, hvorfor nu det?
Og det, i mit barndomshjem, der brugte vi også meget mad til at hygge med. Altså, så det var også en del af at have det godt og komme hinanden ved. Der blev lavet god mad, og der blev købt is. Og min mor var selv overvægtig også. Altså, så der har også ligget noget i vores måde at være sammen på som familie. Samtidig med, at jeg har spist alene. Der var det nok primært, da jeg var barn, tror jeg, på ked af det følelser. Ja. Men det har også været glæde. Og det er det stadig i dag. Ja. Jeg elsker at spise. Ja. Ja. Hvor gammel var du, eller hvornår, kan du huske, hvornår det var første gang, du sådan skulle i gang med at tabe dig? Altså sådan en vægttabsperiode. Hvornår det kom ind i dit liv? Men det har været i folkeskolen. Ja, i folkeskolen, tror jeg. Jeg har aldrig nogensinde blevet mobbet. Jeg har aldrig, altså, der må jeg sige, at jeg har altid, jeg på en eller anden måde været rimelig vældig, så jeg er ikke på den måde blevet konfronteret med at jeg var for tyk. Men det vidste jeg jo godt, at jeg var. Men jeg tror, det må være i folkeskolen. Jeg tror, jeg har været en 12-13 år, hvor jeg sådan husker, at jeg gerne ville tabe mig. Og det var ikke altså bare ved at spise mindre. Det var sådan en ekstrem, det var sådan noget Hvidovre-kuren, tror jeg faktisk. Nej, jeg kan ikke huske det også lige meget, men sådan en 13-dages kur, hvor man skulle have æg og selleri, og ja. Jeg kunne ikke lide nogen af delene, så det var virkelig, virkelig en pinsel, og sort kaffe, og, men det var virkelig, men på en eller anden måde, så passede det op i mit hoved, at det var så dejligt rigidt, så jeg behøvede ikke at forholde mig til så meget andet, end at klare mig igennem de her 13 dage. Det gjorde jeg så ikke, husker jeg, fordi jeg blev faktisk ret syg. Ja, men det er sådan mit første minde med, og det var ikke bare at spise ordentligt. Det var det, eller mindre. Det skulle helst være noget ekstremt, og det er det mønster, jeg også bærer videre. At det handler ikke bare om mindre mængder for mig. Det er, ja, skal gerne være lidt exceptionelt, fordi det så giver det mere i mit hoved. Ja, du har tidligere sagt, at du bliver lidt tiltrukket af det der med, når det sådan bliver sådan meget, altså meget ekstremt, eller hvor der ligesom er virkelig en tydelig ramme for, hvad du skal gøre. Ja. At det kan føles nemmere. Det fungerer for mig. Ja. I det øjeblik, jeg er i det, så er det, der giver mening. Fordi det er også, det mærkes også lidt godt, hvis jeg også er lidt sulten. Det er jo sådan en god følelse, fordi så virker det. Ja. Hvor lang tid virker det så? Det er forskelligt. Som oftest virker det 3-4 uger, hvor det er meget rigidt. Og så crasher jeg lige pludselig. Så er der ingen altså kontrol over noget. Så kommer alt ind igen. Hvad kan trigge det? Det kan også være alt fra at være helt vildt glad til at være nu gider jeg egentlig ikke mere, eller altså, det er ikke altid så bevidst for mig, hvad der egentlig sker. Det jeg dog ved, det er, at jeg skal gerne gå 5-6 uger, før jeg sådan har den. Så kan jeg godt være sådan, hvad kan man sige, stærk nok til at tage en enkelt dag, hvor jeg spiser noget, jeg i bund og grund ikke må, og så vende tilbage dagen efter. Men ved alt under en måned, så kan jeg ikke komme tilbage. Og det er faktisk det, der er mit store problem, at jeg kan ikke bare have en cheat day. Fordi så bliver det en cheat måned, eller et cheat halvt år, ikke? Så det er det, der er mit helt store problem. Og det er også derfor, at den der meget stramme ramme har fungeret i de øjeblikke, fordi jeg ved godt, at jeg har svært ved at komme tilbage på sporet. Og man kan jo også sige, fordi du netop også er debuteret så ung, så er det jo også næsten blevet til sådan en model af verden at befinde sig i, at det skal være sort-hvid, enten eller, alt eller intet. Ja. Så det vi jo har arbejdet med igennem de her lidt over et år nu her, det med at finde ud af, hvordan kan jeg skrue lidt ned for det restriktive, men måske stadigvæk bevare noget af strukturen, og hvordan kan jeg skrue lidt ned for kontrolslippet, altså de der overspisninger, men stadig give mig selv lov til at nyde mad og hygge mig, og finde den der svære balance ind imellem. Ja. Det er jo det, der kan man sige, at kunsten for mange at finde, men så svært, ikke? Jo, lige præcis, og det er jo helt klart også det, jeg søger. Det er den der sådan, balance. Og samtidig må jeg også erkende, at jeg nok altid vil have et element af at være
være lidt ekstrem på nogen, fordi det er jo ikke kun i mine spisemønstre, det er faktisk sådan generelt hele mit liv er sådan meget ekstremt. Og det bliver jeg jo nødt til at finde ud af at navigere i, sådan, så det kan være noget positivt, uden at det behøver at være destruktivt for mig. Og det øver jeg mig stadig i. Prøver jeg at øve mig i. Ja, og det, jeg det til. Ja, og det der med balancen, altså, som vi også har snakket om, ved jeg, at balance kan næsten gå hen og blive det nye ideal. Mm. Så nu skal man spise, nu skal det der med at have et naturligt forhold til mad, eller man skal spise afbalanceret, det kan blive et nyt uopnåeligt mål. Mm. Fordi hvad er opskriften så egentlig på det? Ja. Og det har vi jo virkelig forsøgt at rive lidt fra hinanden og sige, jamen der er jo ikke, det er der jo ikke nogen opskrift på. Det kommer an på, hvad du finder ind til i forhold til dine behov og dine lyster og din hverdag. Mm. Og ja, du er i de der sving. Og det er jo også det, man skal bruge i at lande i et mere afslappet forhold til maden, hvor det ikke styrer så meget. Det er i hvert fald forhåbningen. Ja, det er jo det. Og det, ja. Det er min fortsatte rejse jo. Ja, og nå derhen til på et tidspunkt. Ikke? Så hvad oplevede du så, da du ligesom kom ind i gruppen, og vi sad her? På det tidspunkt havde vi jo et bord her omkring os, eller imellem os. Hvad oplevede du ved at sidde i gruppen? Jamen, jeg tror, jeg blev meget... jeg var jo nok sådan lidt spændt inden, selvfølgelig. Man skulle møde 4 andre kvinder. Men meget hurtigt, synes jeg, der var en... Det blev meget hurtigt meget trygt at være her. Dels på grund af den måde, du har tilrettelagt det her, sådan, og den velkomst, men helt sikkert også på grund af den måde, du har castet os, tænker jeg. Altså, fordi det kan jeg huske, at det var vigtigt for dig, at vi havde en samtale inden, at jeg ligesom kom med i forløbet, hvor jeg tænker, at det er rigtig godt givet ud. Så for mig var der en meget hurtig en tryghed i gruppen, hvor jeg følte, at jeg kunne sige alt. Der var ikke noget, der var forkert, der var ikke noget, der var hemmeligt. Og samtidig sidder der 4 andre, som kan genkende elementer af min historie. De kan have det på mange andre måder, men der er en rød tråd igennem vores allesammens historie, som giver mening, og det er også det, jeg tror... vi alle sammen også har grinet lidt af, ikke? Altså det der alligevel det er dejligt afvæbnende også at finde ud af, at du ikke er alene. Altså, fordi det er sgu også lidt pinligt at gå rundt og være så tyk, ikke? Altså fordi det syner den der mangel på kontrol, og altså at du ikke kan styre dig, ikke? Så her var det egentlig et dejligt frirum at komme, selvom det også nogle gange var enormt irriterende at skulle komme. Det var så, ja, der var selvfølgelig var nogle ting, man skulle arbejde med undervejs. Og jeg kan huske, i et langt stykke tid, der havde jeg bare virkelig modstand på at lave de her ting. Altså, jeg ville ikke lave det. Så det blev sådan helt barnligt og protestagtigt, at gør det ikke. Og det var egentlig sådan, det var. Og det sagde du også, Christina, men du bliver nødt til ligesom at møde den der modstand og finde ud af, hvad det handler om, ikke? Jeg har stadig ikke helt fundet ud af det, men det jeg har fundet ud af, det var, at jeg måtte starte forfra. Altså at give det her en ærlig chance og rent faktisk lave øvelserne. Jeg mangler stadig nogle af dem, men det er sådan det arbejde, jeg stadig har nu. Og jeg bruger det stadig til at blive mere bevidst om rigtig mange ting. Det synes jeg er en rigtig god pointe, det med, at vi kan jo godt... Der er jo så meget ude på markedet i dag, hvor man kan shoppe rundt og tilmelde sig forskellige ting. Og det jeg i hvert fald genkender hos mig selv, men også kan møde hos andre, jeg snakker med, det er, at vi kan nogle gange godt lave sådan en idé om, at når det her forløb så er overstået, eller når vi er kommet igennem det her, så er problemet helt løst, så er vi der, hvor nu var den der. Og så finder man jo ofte ud af, at det er jo først, når vi så begynder egentlig at arbejde med os selv, at vi starter en helt ny proces, som jeg personligt tror på, er en proces for resten af livet, hvor tingene forhåbentlig bliver nemmere. Så det med, at de der quick fixes, vi vil så gerne lige hurtigt forbi det ubehagelige og hen til det rare, og det tror jeg er universelt for de fleste af os som mennesker, at vi vil gerne springe over, hvis vi kunne. Helt sikkert. Ja. Og det var helt klart også
tror jeg, hvis jeg skal være helt ærlig, en af hovedformålet med at også komme her. Det var at tænke, 10 måneder, bang, så er den der. Det er skide godt, det passer lige til jul og nytår. Så kan jeg da kjole på, ikke? Altså, det var det. Altså, fordi, altså, ja, så var quick fixet der, ikke? Og så var det ligesom løst. Og ligesom at blive ramt af virkeligheden og ens egne begrænsninger også. Det synes jeg faktisk var lidt hårdt, fordi det er helt klart tidsperspektivet, jeg også altid har haft det rigtig svært med. Fordi det bliver så uoverskueligt at skal tænke halvandet år frem i tiden, eller 2 år frem i tiden til et varigt vægttab. Det kan mit hoved simpelthen ikke. Men jeg kan godt afsætte 3 måneder, og så give den maks gas, ikke? Jo. Men det fungerer i mit hoved, det giver mening. Selvom jeg godt ved, det ikke er det helt rigtigt at gøre. Men jeg kan ikke det andet, det er simpelthen for uoverskueligt. Der har vi jo også arbejdet meget på det med tidslinjerne, for det justeret, at vi arbejder med at have et mål, men så også at være nærværende i nuet og være til stede nu og her, fordi ellers så kan det godt gå hen og blive overvældende. Og alt efter også, hvad det egentlig er, man skal arbejde med i sig selv. Ja. Så jeg synes, jeg også er en rigtig vigtig pointe egentlig, at ja, man kan godt have et langsigtet mål, og det kan for de fleste af os være ekstremt overvældende også. Det kan nogle gange gøre, at vi faktisk stagnerer, og vi ikke rigtig kan komme ud af starthullerne, fordi, ja. Oh my god, jeg skal igennem det kæmpe store vandringsprojekt. Ja, men i stedet for at tage 5%, ikke? Altså, men det er jo så den, der altid har været svært for mig. Ikke? Ja, og men, så blive ved. Ja, det er jo det. Fordi hvis jeg bare havde fjernet 5% for 5 år siden, så havde jeg også været et helt andet sted. Det har jeg ikke, så det bliver jo nødt til selvfølgelig at forholde mig til. Men det er rigtig nok det der, særligt med tiden, hvor jeg er rigtig god til enten at være i fortiden eller i fremtiden. Jeg er stort set aldrig nu og her. Nej. Altså, det er virkelig en øvelse, og jeg vil hellere tænke en måned frem, end jeg vil forholde mig til, hvad der sker lige nu. Selvom at det burde være omvendt. Så det er endnu en øvelse, som dagligt kæmper med. Ja, og hvis man så også tænker over, at når vi nu går på en slankekur og gerne vil løse et vægttabsproblem, for eksempel, eller et overspisningsproblem, så vælger vi ofte løsninger, som matcher på vores måde at tænke på. Så nu skal jeg tænke mig til det her vægttab, så skal jeg bare følge et skema, og det passer så godt med vores hjernefunktioner, ikke? Og det er jo også med til at gøre, og det er jo sådan her, det bliver rigtig tricky og spændende, fordi det er jo også med til at gøre, at vi ikke behøver at forholde os til det, vi føler nu og her. Og det, vi føler, er jo nu og her. Ja. Og det vil sige, at hvis vi skal ned i kroppen og mærke efter, jamen, så er vi jo sådan lidt tvunget til positivt at stands op og give os selv tid og trække vejret og sætte os til rette og få fat i, hvad der egentlig sker. Det er meget nemmere at ryge op i tankerne og lige regne den ud. Ja, fordi at med min historik og det, jeg ligesom har været igennem, der har jeg også, altså, er jeg også i en anden form for terapi her, hvor jeg også prøver at gå lidt mere tilbage. Altså, og der er jo også nogle ting, hvor jeg finder ud af, altså, som barn har jeg for eksempel ikke lært at regulere mig selv. Altså, så det har jeg jo brugt med videre i min voksne liv, hvor det også er svært for mig, men samtidig har jeg lukket af for min krop. Så jeg kan faktisk heller ikke føle specielt meget i min krop. Jeg kan mærke det i mit hoved, men jeg kan ikke altid skelne følelser i min krop. Og det tænker jeg, at det derfor giver det endnu mere mening at skal øve mig i at være til stede i nuet. Netop som du også siger med vejrtrækningsøvelse. Altså virkelig prøve at mærke efter og grounde mig selv, fordi det kan jeg ikke. Altså, endnu. Ja. Men prøv også at tænke til, hvilke mismatch det også er til vores måde at leve vores liv på i den her, den måde mange af os, vi lever jo i det ekstremt hurtige tempo, og som inden vi begyndte at optage, der sad vi og snakkede om, at vores liv oftest afspejles i vores måde at spise på. Så hvis vi lever i et hurtigt liv, så kan vi også ofte se det i måden, vi er på omkring mad. Ja. Ja. Det skal gå hurtigt, og det skal ikke være for besværligt. Nej, og der skal være nok af det, fordi vi skal kunne komme videre også, og alle de her ting. Præcis. Og hvor stor en udfordring det egentlig er for de fleste, inden man bliver opmærksom på det her. Og
og sænke, altså vi kan sidde og snakke om, jamen vi skal sænke tempoet og langsom livsstil, og vi kan godt sidde og snakke om alle de der overskrifter, men, men når vi skal til at praktisere det i vores dagligdag, det er der de fleste af os, vi faktisk kommer til kort. Ja. Altså det er der, vi finder ud af, ja det lyder jo så nemt, at jeg bare skal spise langsommere, eller jeg lige skal indlægge nogle pauser. Ja. Og så gør vi jo alt det, vi gør på grund af alle mulige ting, som vi ikke selv er klar over. Ja, faktisk. Bevidst og ubevidst, ikke? Jo, lige præcis, fordi jeg kan godt sætte ord på, altså rent fornuftmæssigt, hvad er det, der sker. Ja. Men nej, jeg handler ikke anderledes, eller også så finder jeg ligesom et nyt område af mit liv, hvor jeg sådan ligesom kan bruge min energi i stedet for at forholde mig til det her. Og der er jeg god til for eksempel at gemme mig i arbejde, eller shoppe, og altså så alt muligt for helst ikke, og det er ikke noget, jeg tænker over. Nej. Men når jeg tænker tilbage, kan jeg godt se det der sker. Ja. Så for mig bliver kunsten også at prøve at gribe de der, sådan, og jeg bliver tænkt, hey, ho, hvad er det, der er på spil nu? Og det er der også nogle af de øvelser, som netop er, vi fik under forløbet, som skal gøre en bedre til ligesom at identificere, hey, hvad er det, der sker lige nu? Ja. Det. Og så gør du så også, det kan man sige nu her, hvor, altså nu, gruppeforløbet besluttede jo her i slutningen af 18, og du er jo et andet sted i dag, på en anden måde, eller kan man sige, du er gået et skridt dybere ned? Lige nu er jeg gået et skridt dybere ned, ja. Fordi at jeg igen, okay, nu har jeg været her i 10 måneder, ikke? Og jeg var jo stadig ikke tynd. Altså, så det var ligesom, jeg stadig ikke helt forstået, det der, at det var egentlig ikke det, det var ikke det, der skulle til. Der, altså, jeg er nødt til at gå lidt tilbage i mit liv også. Altså at prøve at, ja, bygge et par broer fra mit barne-jeg til mit voksne-jeg, fordi at der er mange af mine reaktionsmønstre, som egentlig er lidt barnlige, når jeg sådan skal kigge dem efter i sømmene. Så jeg tænker, der er noget healing der skal ske, før jeg ligesom kan komme videre som voksen. Så lige nu er det en kombi, og derfor har jeg selvfølgelig også valgt at blive sammen med dig også, ja, til en anden del eller til min videre rejse. Ikke? Ja. Og det er også noget af det, jeg kan se hos, jeg har jo haft mange gruppeforløb efterhånden, men hvor jeg kan se, at gruppeforløbet for nogle mennesker faktisk bliver en døråbner ind til at arbejde videre efterfølgende. Og andre kommer ind i gruppeforløbet, som har været igennem rigtig, rigtig mange processer, og det har du jo også været. Mm. Og så kommer man jo, og så kan man jo så sige, jamen skal man så overhovedet have flere runder med det? Jamen jeg tror på, som livet det udvikler sig, så ryger vi jo forskellige livsfaser, og der kommer tilhørende nye udfordringer, eller nye lag af os selv, som vi ikke havde troet skulle dukke op, eller hvad det er. Og så må vi jo tage en runde mere med det tema, der er. Så det er jo også sådan, jeg ser, når jeg sådan ser på din historie og har hørt, hvad du sådan har fortalt, jamen så er du er jo på din vej og arbejder med forskellige brikker og nuancer og får vendt stenene og får kigget på dem på forskellige måder og så videre. Så du er jo i gang med at løse den der gåde. Prøv i hvert fald. Ja. Og igen, det der, det er også den der lidt form for arrogance, at noget, som har taget mig 40 år ligesom at opbygge. Selvfølgelig kan det ikke forsvinde på 3 måneder eller 6 måneder. Altså det kan det jo altså af gode grunde ikke, fordi der er så mange mønstre, der skal travles op og laves om, ikke? Og strategier, som skal reskabes. Ja, altså så det. Men ja, ja, jeg er i gang. Du er i gang. Jeg er i gang. Ja, det er lige præcis det. Ja. Og det er simpelthen, jeg kommer sådan til at tænke på min egen proces i min rejse. Jeg har jo gået i terapi mange år, on and off. Og jeg lavede sådan en idé om for en 4-5 år tilbage, da jeg startede på uddannelsen til psykoterapeut. Så når jeg nu var den dag, jeg ville blive færdig som terapeut, så ville alle temaerne have lagt sig. Ikke sikkert. Ikke mere at komme efter. Så var jeg ligesom nået til toppen af Mount Everest. Mm-hmm. Og sådan er det jo ikke. Jeg er jo færdig om hvad? 7 måneder.
Og jeg bokser stadigvæk i mine temaer. Ja. Men håbet er, og det er jo også det, jeg forsøger her at videreformidle, det er, når vi begynder at arbejde med os selv, så begynder vi jo at forstå os selv på en anden måde, så vi også kan passe lidt bedre på os selv, når vi får det svært, eller bliver lidt sårbare, eller har lyst til at dulme et eller andet, eller ryge de gamle misbrugsvaner, eller hvad det nu er, der kan dukke op, at vi bedre forstår det. Jeg er enig, altså, og igen det der sådan, at det nødvendigvis ikke handler om noget, som skal forsvinde. Altså en del af dig, der er ikke noget i dig, der skal forsvinde, men der er noget i dig, som kan være uhensigtsmæssigt nogle gange, eller din reaktion på det. Og det er jo den bevidsthed, jeg netop, som bliver rigtig god at få, så man har mulighed for at gøre noget andet. Det er ikke fordi, jeg skal ikke være en anden tænder. Jeg skal ikke, altså jeg må leve med de temaer, som også er, men jeg kan godt forvalte dem bedre på sigt. Håber jeg. Så hvordan er det at sidde her nu, her lige nu og her i det her øjeblik og dele noget af dig, der faktisk er sårbart? Jamen, det har jeg det egentlig okay med. Jeg kan stadig godt blive sådan lidt ked af det over min historie og min livssituation, men på den anden side, så er jeg også sådan forhåbningsfuld, og jeg synes egentlig, det er også en spændende rejse, hvis vi skal kalde det det. Men mest af alt, så har jeg det okay med det, fordi jeg føler, der bliver passet godt på det. Yeah. Jeg tænker, dem, som skal høre, eller som har lyst til at høre min historie, det er folk, som måske selv har en interesse, eller har nogle problematikker, som læner sig op af mine. Så på den måde tænker jeg, at der bliver passet godt på det. Ja. Så det er ikke farligt at dele det. Var det en af grundene til, at du sagde ja til, at du gerne ville komme i dag og fortælle lidt om det? Ja, også det. Også det? Ja. Ja. Det virkede rigtigt. Mm. Altså, at give det videre til, hvad der nu kan bruges af det. Ja. Og det kræver, og det har jeg jo selv måtte mærke i mig selv, når jeg sådan har holdt foredrag eller andet, når jeg sådan deler noget, der er personligt eller en følelse, jeg har lige nu og her. Det er jo nogle gange lidt nemmere at snakke om det, der har været, end det, der er lige nu og her. Ja. For det der stiller vi os jo virkelig ud på vippen og viser, altså, der viser vi jo virkelig noget sårbarhed. Ikke? Og det er jo netop til debat. Altså, ja. Så er det jo op til folk på en eller anden måde at dømme mig og min historie. Eller bare lytte. Eller bare lytte. Yeah. Og det er det, jeg tænker, der sker her. Kan man ikke bruge det? Men det er jo også fint. Altså, det er okay. Jeg tror enormt meget på, det har jeg jo sagt rigtig mange gange, det der med, i mødet med andre, kan vi møde os selv, eller i hvert fald dele af os selv. Og jeg synes i hvert fald, det er helt vildt stærkt, at du vil fortælle lidt omkring dig. Jeg er sikker på dig i hvert fald. Sådan som jeg altid tænker, når jeg deler noget, det er, hvis der bare er én. Ja. Hvis der bare er én, der sidder på den anden side og tænker, ej, tænker hun også har det som mig, eller gud, der sagde hun noget, som jeg ikke har turde at fortælle til nogen andre. Mm. Det er det. Altså, når min mand spørger mig derhjemme, hvad er det, der driver dig i dit arbejde, så er det lige præcis det. Hvis bare der er én på den anden side, det der føler sig mødt, ikke? Ja. Lige præcis. Så har man været med til at gøre en eller anden forskel for andre mennesker. Ja, fordi vi vil alle sammen gerne ses. Ja, det er lige præcis det. Så. Så dejligt, Tenna. Tak fordi du ville komme her til Lyngby i den hvide stol og dele din historie. Det var så lidt. Det var en fornøjelse.